Jeg hedder Maja. Jeg er 3. semester studerende på kemiteknologi. Og jeg hedder Marianne, og jeg er 5. semester studerende også på kemiteknologi, bare som civilingeniør. Og vi står her foran vores Institut for Kemi og Bioteknologi, og vi vil tage jer med på en rundvisning her i dag for de lokaler, vi befinder os i på universitetet. Kom med indenfor. Nu er vi så kommet indenfor på vores institut her, hvor at mange af vores forskere og forelæsere hører til, hvor de har kontorer, hvor vi altid er velkommen til at komme ind, og hvis vi har spørgsmål eller netop med vores kommende bachelorprojekt for mit vedkommende. Og her har vi også nogle undervisningslokaler og laboratorier, så herover kan vi også bruge meget af vores tid. Og nu går vi videre over til det, vi har, der hedder bunkerne herovre. Herovre ved siden af instituttet har vi plads til gruppearbejde og har på de første semestre også lektiecafé til hjælp med alt det, vi nu engang finder lidt svært. Ja, og vi oplever meget gruppearbejde, både i form af vores projekter, vi også laver, men også bare til at læse op til eksamen. Derudover så er lokalerne herovre også der, hvor vi har vores fredagsbar på civilingeniørerne, som er approximerbar. Yes, lad os hoppe videre. Yes, så er vi kommet over på iNano, hvor at vi står i en af laboratorierne, som vi bruger rigtig meget til vores ingeniørfag. Så herover opholder vi os på hver semester, og jo egentlig får lov til at opleve og lave forskellige ting herover, hvor vi blandt andet, som man kan se, hænger lige herovre, er plexiglas, som vi også har lavet på 4. semester. Yes. Her har vi kemi, hvor vi har alle de ikke-ingeniørfaglige kemifag, som vi har laboratorier herinde og rigtig mange forelæsninger, som har noget af det kemitunge, som vi har sammen med kemikerne, så vi har samme grundlag som dem. Så er vi kommet over til vores lokation over på Hangevej, hvor at vi også har nogle undervisningslokaler, hvor at vi især har det, vi kalder TØ, som er teoretiske øvelser, hvor vi får lov til at sidde og regne nogle opgaver, som så netop bliver gennemgået, for at få lov til at få noget forståelse for det, vi nemlig også arbejder med og hører til forelæsningerne. Udover har vi på Hangevej en masse laboratorier. På ingeniørerne får man lov til at arbejde rigtig meget selvstændigt med en masse projekter. Og kemi skal jo selvfølgelig en masse laboratorier arbejde med nogle kemikalier, så det får vi sikkerhedskursus omkring og må arbejde frit. Lad os tage med i en af de her forskellige laboratorier. Herover har vi fødevarelaboratoriet, hvor vi får lov til at lave en masse, blandt andet står der fermenterne herover, som vi kan brygge øl i og andet sjov og gejl. På kemi får du lov til at lave rigtig mange forskellige ting, fordi kemi spænder så bredt. Så hvis du har lyst til at brygge øl, så er der også mulighed for det, og rig mulighed for også at lave materialer, som vi så tidligere. Ja, og så oplever vi også, at vi nogle gange er i et lokal herinde ved siden af, hvor at vi også især i nogle af vores fag arbejder meget med nogle vandsøjler, og får lov til netop egentlig at prøve at stå med selve det her materiale i hænderne, og stå jo egentlig næsten og plaske med lidt vand, og se, hvordan tingene egentlig reagerer ude i praksis. Nu står vi inde i det, der egentlig er en typisk klasselokal, hvor vi netop har de her teoretiske øvelser. Og der oplever vi, at vi er delt ud på nogle hold for de her kemiteknologer, hvor vi så egentlig sidder og kan sparre med hinanden, og så har vi nemlig også nogle tidligere elever, eller nogen, som er længere end os, til at hjælpe os med at lave de her øvelser, så vi netop får noget forståelse, som de jo i forvejen har. Og det giver rigtig meget, så man både har forelæser og det, vi kalder instruktor. Ja, og som man kender det tidligere, så følger man altså det samme hold mere eller mindre gennem hele ens uddannelse, hvilket giver rigtig god mulighed for at lære folk at kende, men også at man ikke sidder lige pludselig helt mutters alene i hjørnet, fordi man ikke har mødt nogen før.
Herinde har vi så det, vi kalder Katrines Kælder, som er en af de fredagsbarer, der tilhører diplomingeniørerne. Som vi kan se lige nu, er der ikke åbenbar, men det vil der være om ganske få timer, hvor der vil være liv og glade dage resten af aftenen og måske natten med os. Og der er rigtig mange fede ting ved at være ingeniør, blandt andet de her fredagsbarer, som vi er rigtig glade for. Men generelt det, vi har vist, at det vil være sige at være kemiteknologiingeniør her på Aarhus Universitet. Ja, og udover alt det, I også har fået set nu her på rundvisningen her, så har vi også mange generelle foreninger, hvor vi har vores tutor, som er dem, der er med til at give en god start for de nye studerende. Og vi har noget, der hedder SCAS, som er en sportsklub for ingeniører også. Så der er rig mulighed for at møde mennesker, og også både i skoletiden, men også i deres fritid. Jeg håber, I nød rundturen.